Udvalget af medier har aldrig været større, og forbrugeren rammes af flere og flere budskaber. Men husk det dit. Circle er din vej ind i din kundes liv. Og din kunde glemmer dig aldrig mere. Circle er platformen, hvor du på en let måde får adgang til din målgruppe og sikrer, at de husker netop dit budskab, når du finder det relevant. Med bare et klik på en knap, kan man huske alle sine aftaler og budskaber. Circle vil huske målgruppen på dine budskaber og holder målgruppen opdateret med dine nye budskaber på alle målgruppens platforme. Målgruppen gør dette med et tryk på en knap. Ved at scanne din QR-kode, sende en sms eller trykke på det event, de skal huske på i din newsticker på dit website. Med Circle Boost kan du let og enkelt øge dit medietryk. Circle Boost sikrer, at du kan komme bredt ud til din målgruppe og nå dine mål med din kampagne. Når du først har fået dine kunder til at følge dig, kan du i fremtiden skrive til dem gennem platformen. Reach out. Circle Future Based Advertising.